Jamen, så blev det dagen, hvor at, det blev en kendsgerning, at der bliver etableret en ny multiarena i Svendborg. Det er et arbejde, der har pågået i næsten mere end 20 år, har vi snakket om, at der skulle en arena inde i Svendborg. Nu er det langt om længe lykkes, og vi glæder os selvfølgelig utrolig meget over det, og vi glæder os meget til at skulle til at spille i den nye arena, og dermed kunne facilitere væsentligt flere af vores fans, end vi kan her i Gudme i dag. Det vi også glæder os til, det er selvfølgelig at begynde at arbejde med tingene. Arbejde med at få den fantastiske stemning, vi har her i Gudme, i Phoenix Tag Arena, med til Svendborg. Vi har fået den flyttet til Odense til vores Champions League-kampe, så jeg er også helt sikker på, at vi også kan flytte den videre med til multiarenaen ind i Svendborg. Så jeg glæder mig til, at vi kommer til at spille mange af vores kampe i arenaen i Svendborg, både vores ligakampe, men så sandelig også vores Champions League-kampe, europæiske kampe, som også kommer til at foregå derinde. Så en glædens dag herfra, hvor det efter mange års tilløb nu endelig blev et fakt, at der kommer en multiarena i Svendborg.